Hej alle sammen, hjertelig velkommen til. Som nogle af jer måske ved, så sagde jeg i en af mine tidligere videoer, at jeg godt kunne tænke mig at lave en room tour af min efterskoleværelse. Og det lød til, at der var rimelig stor stemning for, at jeg skulle gøre det. Så det har jeg simpelthen tænkt mig. Og jeg står her på mit efterskoleværelse nu, så jeg vil simpelthen lave den i dag. Men på forhånd så skal jeg lige sige, at jeg beklager for kvaliteten, hvis at den er lidt ude af fokus, hvis lyset er lidt gult, eller hvis der er nogle andre tekniske fejl, men ja, lyset er desværre ikke så godt herinde. Men det må I lige leve med. Så ja, kig med. Jeg tager en tur rundt på værelset. Jamen hvis vi starter herovre, så kan I se, at vi har et lille tøjstativ med nogle skjorter, en trøje, nogle t-shirts og endnu flere skjorter. Det er egentlig bare så det her tøj, der bliver krøllet. Vi har også noget andet over i nogle skab derovre, men det behøver I ikke at se. Hernede, der har vi en lille minibar, fordi når man er på efterskole, så skal man jo have det lidt godt. I kan se, der er lidt dansk vand, en masse nudler, og jeg drikker faktisk ikke det dansk vand der, det er min roomie Thijs, som gør det. Men de nudler der, dem er jeg rimelig stor fan af. Hvis vi går herop, så har vi en lille væg, som vi også er rimelig glade for. Der er en hel masse billeder, som folk bare kom ind og klasket på, og ja, det synes vi egentlig var meget sjovt. Herover der har vi så en lille sko, som jo simpelthen er en svalekasse fra Randers, hvis jeg forstår sådan en. Det er nemlig en Nike Shox. Hedder de vist nok. Yes. Hvis vi går herned, så har vi et lille natbord. Og her der har vi vores senge, hvor at, jeg sover her, og Thijs sover der. Og sengene stod egentlig sådan væk fra hinanden, men vi synes det var lidt mere hyggeligt, hvis de blev rykket sammen. Og det er no homo. Hvis vi går herop, så har vi endnu en væg, som vi også er rimelig glade for. Og det er simpelthen vores hestevæg, for vi synes det var lidt kedeligt, hvis det bare var en helt hvid væg. Og vi vidste ikke rigtigt, hvad vi ellers skulle have op. Så det blev til heste. Det var sådan sove-tøjafdelingen, I fik set der. Og herover der har vi så vores skrivebord. Her der er min halvdel af skrivebordet. Der er min computer, iPad, iPhone osv. Og så har jeg en lille hylde her, med, hvor jeg lægger min kasket. Og vores fage cykelhjelm, som vi skal cykle med. Herover der har vi Thijs' del af skrivebordet, og jeg ved ikke, hvor interessant den er, så den behøver I ikke rigtig at se. Herover der har vi lidt kurver med noget tøj i, og et lille spejl. Og det var egentlig efterskoleværelset. Vi har også en lille gang herude med nogle skabe, som I kan se, og så har vi et toilet derinde. Men lyset er simpelthen så elendigt derude, og så gider vi ikke rigtig at filme det ud, for det er måske ikke så spændende, det er bare et toilet. Så det var en meget hurtig og kort roomtur her. Ja, yeah. Nu skete der jo simpelthen det, at vores kamera, det gik ud. Så nu prøver jeg lige at afslutte den her video igen. I skal have tusind tak for, at I gad sig med i den her lille korte room tour, det er jeg rigtig glad for. Jeg håber selvfølgelig, at I kunne lide videoen, og at I kan lide mit efterskoleværelse, som jeg har sammen med Thijs. Så håber jeg selvfølgelig også, at vi ses i min næste video. Husk at følge mig på Facebook, Twitter og Instagram. Så vil jeg smutte, og nu kan jeg høre, at der river i døren igen. Så nu må jeg hellere skynde mig at låse op, så folk ikke bliver irriteret på mig. Så ja, yeah. Vi ses. Tak for, at du så med.